tror på julen. Vi er høj på konfekt, vi dykker bjæller og banjoklang. Vi vil have julen, for den ved vi hvad er. En ny vision og en gammel sang. Vi tror på julen, det er Danmarks mest populære religion. Vi vil have julen, som vi elsker at have. Nå, julemanden, det var godt, du besvarede Karsten. Ja, jeg ved det godt. Ja? Hvad siger du til, at vi går tilbage til skolen og henter og kalender, og så... Åh! Det gik, julemanden! Det kan ikke passe den, Karsten, vi kan ordne det selv. Vi må jo selv gøre det. Down that little, down that little, down! Du går til sport? Ja. Hvad? Svømning? Nå. No. Hvordan er det? Hvad sker der? Wow! Ja! Hvad med Kars? Ja! Hvad er julemænd sidste ord, hva? Hvad er julemænd sidste ord, hva? Skor! Vi må finde far. Et barn i låsen. Et eller andet med skuret. De kan bare tilbage fanget i skuret. Var det ikke noget med... Jeg hørte Gita Carsten til, han arbejder under en. Og det må være Gita-mand. Det er det. Så er der ikke flere Gita-mand. Nej. Vi er nu os to og far. Mod Gita-mand. Mod Gita-mand. Tre uger. Klarer det. Ja. Og så har vi to svagpisser. Jeg kunne bare, der kan klare det. Ja. Ja. Skal vi gå ned til skuret? Ja. Hvad skal vi gøre i næste afsnit? Jeg synes, at julemanden er for klar.